Everton bede fra sig mod Manchester United, men det rakte altså ikke til point. Nu skal de så en tur til Stamford Bridge, og her tror jeg ikke, det er nok bare at bide fra sig. Der skal man levere noget ekstraordinært ja. mod Chelsea, -hold, som spiller rigtig rigtig godt i øjeblikket og især på, på hjemmebane. Og så ser vi altså helt bort fra, at de har været i europæisk aktion torsdag aften. Ja, det er et andet hold, der kommer, et andet på, banen. Hold, der kommer på banen, og, ja. og, og de har fuldt fokus her på, på Premier League selvfølgelig. Ja. ja, Jeg tror ikke, det lykkes Everton at komme fra Stamford med point. De Inkasseret to målige udkampe mod Manchester United og mod Arsenal, og Chelsea er mildest talt ikke dårligere end, end øh, de to. Everton tabte begge kampe. De har tabt syv af deres seneste udkampe på Stamford Bridge, fået et point i den serie. Så jeg, jeg synes, det er svært ikke at forvente en hjemmesejr, sådan som Chelsea så også agerer i øjeblikket. Men jeg booster også på hjemmesejren ved at kombinere det med en scoring af Morata. Han har haft en længere periode, hvor han mildest talt ikke har lignet den målscore, som... Øh, som Chelsea var på jagt efter, da de købte ham som erstatning for Diego Costa. Men nu har han været på tavlen i tre af Chelsea's seneste fire ligakampe. Senest to pinde mod Crystal Palace i søndags. Og manager Sarri var efterfølgende ude og snakke om, at det er dejligt at se ham ved at være tilbage. Han har været følelsesmæssigt skrøbelig, som Sarri kaldte det efter kampen. Så det er helt klart, at han har, han har været påvirket af, at det bare ikke kørte for ham. Så kan det ikke undgå at være et kæmpe boost, at man så laver to pinde mod, mod Palace i, uh, i sidste uge. Chelsea vandt 2-0 i uh, ligaen på hjemmebane. Og Everton i sidste sæson. Morata på tavlen. En gentagelse 2-45. Ja, Morata. Jeg har kigget på, at begge hold går på tavlen. Så kan man så vælge at spille det rent. Begge hold spil, eller man kan vælge at spille Chelsea sejr. I kombination med, at gæsterne scorer. Jeg tager det lidt det lave også, Jeg skal bare begge hold på tavlen. De har ikke tabt på hjemmebane Chelsea i år, men de har altså lukket syv mål ind i seks kampe. Kun mod Bournemouth holdt de nullet. Så der er også plads nede bag i, og et uh, Everton-hold, som også har scoret øh, ganske fint, altså senest også mod, mod United, som, ja. vi, som vi lige øh, ventede indlændingsvis. Så øh, jeg tror, vi får begge hold på tavlen, når Chelsea møder Everton.